Der er et før og et efter i alt. Der var et før, hvor jeg tænkte på tiden som noget, der bragte mig nærmere, hvad jeg nu end så frem imod. Han er jo så pæn. Don't be across me. Jeg vil egentlig også bare fortælle, at vi tager videre i dag. Jeg sorgner dig. I've just gotta let you know. Klokken 16.02 fik jeg en besked fra far. Nu. Efter. Crazy. Jeg tror, du sidder her, fordi at du tænker, at jeg kan hjælpe dig. Forkert. Jeg sidder her, fordi der er nogle andre, der har sagt, at det hjælper. Men der er jo ikke noget, der hjælper. Where are you going? I'm just flying. Kære Gud. Enten giver du mig lysten til at leve tilbage, eller også, så må du tage livet af mig, eller i det mindste sende nogen, der kan gøre det i dit sted. Julia? Jeg ved ikke, hvordan min tur ender.